I dag kommer jeg til at forklare dig helt præcis, hvordan du udfører dine pull-uppers mest effektivt til dine vinger. Pull-uppers er en vingeøvelse. Ofte set kan man godt se mennesker tage et bredt greb og holde bredt, så deres arme ender med at flage ud til siden. Hvad sker der her? Min arm er væk fra kroppen, og det vil så sige, at jeg kommer faktisk til at facilitere lidt med min bagskulder og ikke mine vinger i stedet. Du kan godt bruge sådan noget greb, sagtens. Men hvis du bruger sådan noget greb, så sørg for, at du holder tæt inden omkring skulderbredde. Så får jeg min arme rent faktisk tæt pakket ind til kroppen, så det bliver vinger. Og prøv at tænke ind i at få dine albuer lidt ned mod gulvet, fordi så kommer de endnu tættere ind til kroppen. Og prøv også at se, om du kan undgå at sveje i ryggen. For så snart vi svejer i ryggen, så kan jeg faktisk godt miste en lille bitte smule spænding i vingerne. Og vores øvre ryg har faktisk en lidt større mulighed til at trække vægten. Hold en neutral ryg, så den er faktisk med at kigge lidt ned. På den måde kan vores vinger virkelig godt vikle rundt om vores ribben. Brug et bredt greb, hvis du har lyst, men hold smalt. Albuerne ned mod gulvet og hold armene ind til kroppen. Så får du det meste ud af din vingetræning. Lav din pull-uppers. En pisse undervurderet øvelse til at isolere dine vinger effektivt. God træning.